Respekter.dk præsenterer Fyr den sikre dag med Heino. Fyrværkeri kan være festligt, men det kan også godt være farligt. Ikke sådan livsfarligt, medmindre man selvfølgelig dør af det. Sammen med min ekskæreste Mario, som i øvrigt er professionel fyrværker, vil vi nu gennemgå de 6 fyrværkeriråd. Råd nummer 1. Køb og lav aldrig ulovlig fyrværkeri. Ulovlig fyrværkeri er livsfarligt, og det er forbudt. Lovlig fyrværkeri kendetegnes på, at det altid har en brugsanvisning. Hvis du ændrer på det, bliver det ulovligt, det bliver livsfarligt, og det bliver forbudt. Så vi kan i hvert fald konkludere, at det er dumt at begynde at lave sit eget fyrværkeri. Faktisk har jeg lavet en skala over, præcis hvor dumt det er. Øverst oppe på dejligt, der har vi milkshake. Det er det bedste i verden. Det kan jeg godt lide. Nede på lidt irriterende, der har vi banke lilletunnen ind i sofakant. Så nede på dumt, der har vi tørre røv i sedler. Lidt dummere, tørre røv i mønter. Og så kommer den på snot dumt og kommer til skade på grund af ulovlig fyrværkeri. Faktisk kun overgået af cirkus, som er dummest. Råd nummer 2. Hold aldrig fyrværkeri i hånden. Det kan eksplodere. Og jeg viser her, hvor galt det kan gå. Her springes! Det her kunne være din hånd. Mario, kan jeg ikke lige få lov til at se den der hånd? Ja. Kat, vil du? Der er mange, der er klart med at remoulade mig. Hvad, Mathias, jeg tænker på noget. Hvorfor er det, at du ikke har nogen hånd? For omkring 13 år siden, omkring juletid, der finder jeg en nedfaldet raket, hvor jeg piller kuglen ud af. Jeg lægger den på jorden og har briller på og tænder den. Men den er simpelthen så langt i forløbet, at den bare springer med det samme. Så bliver det hvidt for øjnene og piven for ørerne. Så blev min jul ødelagt. Og dit liv, vel nærmest? Altså, det er vel siden da, når man ikke har nogen hånd, så siger det jo bare med livet. Nej, det vil jeg ikke, det vil jeg ikke sige. Det går faktisk ret okay. Jeg har en sød kæreste, og jeg kan faktisk godt finde ud af at spille fodbold også, og starte på studie, og har et sted at bo. Har du også det? Men du kan ikke komme ind, jo. Jo, jeg låser bare op med en anden hånd. Kan du spille sin sag papir? Det kan jeg da i hvert fald. Men den her, hvad? Ja, vi kan da prøve. Nu. 1, 2, 3, nu. 1-0. 1, 2, 3, nu. Ja, så er det. Sidste. Tag lige en sidste. Man tager lige 3. Okay. 1, 2, 3, nu. Jamen, jeg har jo lavet saks. Hej nu. Råd nummer 3. Husk sikkerhedsbriller. Med briller er du sikker. Uden briller risikerer du at miste synet resten af livet. Mario, ham der krudtkarl der. Er han ikke pænt træt af, at du brænder hans hoved af hver år? Han er en duk. Hvorfor helvede har du så givet ham et navn? Fordi han er min. Jeg gør, hvad jeg vil. Så husk beskyttelsesbrillerne. Bare husk, at du behøver ikke gå med dem altid. Ligesom Bono for YouTube. Råd nummer 4. Kast aldrig med fyrværkeriet. Brug en spand til dit fyrværkeri. Mario. Prøv lige at se det her klip en gang. Prøv lige at fortælle mig, hvad er det, de går galt her? De har fyrværkeri med på stadion. Det er fuldstændig forbudt, og de må slet ikke kaste med det. Hvad så, hvis de gør sådan her? Nej! Råd nummer 5. Gå aldrig tilbage til en fuser. En fuser er et stykke fyrværkeri, som ikke er blevet antændt, og det kan tænde senere, og du kan komme til skade. Hvad? Må man så heller ikke gå frem til en fuser? Nej. Råd nummer 6. Brug en pose til fyrværkeriet. Hold det aldrig i hænderne. Put det ikke i lommerne. Jeg viser jer nu, hvorfor. Det kan gå rigtig galt.
Så derfor, brug altid en pose. Hvad så, hvis man har købt mere fyrværkeri, end der kan være i en pose? Så brug to. Nå, det kan du sgu da bare sagt mig. Ja, det var så vores seks fyrværkeriråd. Jeg håber, at du har lyttet efter. Der er i hvert fald ikke andet tilbage end at sige... Jørgen, giv mig et beat. Jeg hedder ikke Jørgen. Du ligner kraftedeme med en, der hedder Jørgen. Så hvis du absolut vil være en tumpe, så tænd dog en udsandig mumbumpe. Bare husk, at verden viser ingen tegn på noget. Hvis du ikke følger mine seks råd, vil du følge? Vil du følge mine seks råd? Så kan du få den her, hvis du er ligeglad med hvad jeg sagde. For uden en hånd kan du ikke give tilbage. Men brug din intellekt, så får du respekt.